Magnus, det gør jeg jo også allerede, Magnus. Magnus, jeg er så dårlig som imposter. Du forstår ikke. Jeg tjekker lige security her. Ja, der løber op mod cafeteria. Nej, der. Det er sådan der. Jeg kan ikke finde ud af det her, Magnus. Okay. Magnus, jeg er så nervøs. Men... Okay, men fair nok. Der var bare ikke nogen, der havde lyst til at fikse det der. Hvem kan ikke fucking finde ud af at skrive koden ind, bro? Hvem kan ikke finde ud af at skrive koden ind? Jeg stresser ud, bro. Jeg stresser ud, altså. Hold on. Bro, hvordan kan du ikke skrive koden? Jeg var i gang med at skrive koden. Hvordan er det ham der? Hvem er det overhovedet, der hedder det der? Hvem vandt overhovedet? Det var mig. Jeg ved ikke, hvordan jeg vandt på den måde. Jeg ved ikke, hvordan jeg vandt den der. Fuck, jeg liggede koden igen. Jeg kan godt tjekke. Jo, hvad så lidt chat? Skriv lige herinde, hvis I stadig er herinde. Viewers? Nej, ikke Skriv lige, hvis I viewers. stadig er Tak, herinde. follow. Hvor mange viewers har I? Jeg har Hvor 23. mange viewers er I på? 23, bror. Jeg er på 4. Jeg sidder på 6 lige nu. Jeg sidder på 6 lige nu. Oh, what? Jamen, jeg har startet 7 ting, skal jeg sætte på. Alright. Ej, det er Starter vi igen? Jeg var sådan igen. Max, hvor meget sidder du på? Hvor mange viewers sidder du på? Maxis. Ja, han er def. Josh, jeg er ikke med. Josh, jeg er ikke med. Ej, de locked in med det der Among Us. Hvad hedder det? Skriv lige i chat, når I er færdige. Undskyld, jeg fandt en død body. I skal lige huske på, at I er muted chat. Jeg fandt en død body. Altså, jeg fik en opgave, hvor der stod, at jeg skulle clear vent, og så lige pludselig kommer ham der model. Ja, men bror, jeg fandt body i electrical. Jeg sad over i Medbay. Jeg sad over i Medbay. Okay. Det var i hvert fald ikke mig. Det var inde i Medbay, hvor jeg skulle clear the vent. Så kom du hoppende ud der. Hvem snakker? Nej. Jeg skulle clear vent. Den er lidt sådan der, hvor litches. Det er jo at no way i mig, når jeg skal clear vent, og så hopper han litches. Jeg stemmer litches. Nogen der ved. Hvorfor Nå ja, det er fordi vi kom til at starte, fordi der var 5 inden, men den 5. person, det er ikke. Det var ikke. Alle stemmer litches, okay.
Please, vær imposter. Please, be like need this. What? Det var Put that on. Det er så for Dang. helvede. Bro. Jamen, men tak for det. Tak for det. Ikke lige koden. Ikke lige koden. Nej, jeg ligger ikke. Bro. Jeg får simpelthen ikke. Bro, hvorfor snakker Max ikke? Det ved jeg ikke. Jeg tror, hvis han blev kendt. Holy shit. Han kan ikke høre. Nå, han sagde, at vi skulle skrive i chatten. Åh, Øh, nu vi gør det. Hvad hedder han? Ej, lad os skrive til ham. På hans Twitch-chat. vi kan ikke høre. Fo. Okay, Fo er her. Fos. Kom on. Hvem er Det er det? lidt. Kan ikke. Hvem er Nu det? lidt. Så hvem? Bro, er der nogen, der ligger koden lige nu? Nej, jeg ligger ikke på. Jeg gør ikke, men det var godt, du sagde det. Jeg vil lige gøre det. Lige så Hvem tryk er hurtigt, men det var sådan et Men sekund, der er ikke nogen, der kan nå at se den. Hvem er Diddy? Er det? Wow. Daddy, er du sød og live, hvis du ser med på nogle af vores streams? Ja, Vil du kigge ham? det må du meget gerne. Jeg ved, kan man det? Hello, how are you? What Bro, the fuck? what? Hvordan kan man kick? Den er på... Det ved jeg sgu ikke. Det er ikke det, han ord. Bro, I tapped the random code. Hvad fanden? Tak for Ja, Bro, der- bro skrev bare en random kode. We are streaming. Ja, han er lige ved, buddy. Ja, Han det er egentlig fint nok, Magnus. Du bliver næsten egentlig meget fint nok, synes jeg. Okay, vi er... Nu mangler vi bare Max. Okay, sat. Kom nu. Hvem er ham, med den mørke stemme? Det er mig. Det ved jeg sgu ikke. Max. Nå, eller hvad? Og hvem? Max. At vi spiller Among Us. Altså, vi mangler sgu da ikke nogen at Jo. snakke om. Vent lige, jeg er ikke med, bro. Jeg var Jo, ikke vi med i den mangler- runde. Jamen, så Ja. fucking Nej, join din hvorfor? fucking Hvorfor? Altså, Okay, er I i lobbyen? ja. Ja. Hvor var Nej. join? Ja, jeg joiner. Altså, vi er 6. Oh my god. Han er Oh my god, ja, slik. Er det så 2 imposters eller 1? En. En, okay. Okay. Sådan her. Ikke leak. Mute. 4. Men der er chat. Nej, Magnus. Det synes jeg ikke. Det synes jeg er fint nok, det her. Det er lidt kaos, men det er fordi sådan... Vi skal bare lige ind i det. Der er ikke så mange af os, der sådan kender hinanden og sådan noget. Vi skal bare lige ind i rytmen her. Lære hinanden lidt bedre at kende, ikke? Og så bliver det sjovt, og så bliver det grineren. Jeg tror dog, det er sådan, alle folk, de kender meget godt hinanden. Og der er mig, som gør lidt sådan... Men det er lige meget. Fordi de er alle sammen københavner, så de laver meget sådan stream sammen og sådan noget. Nå ja, det fik jeg lige. Hey, hvad så Mac? Så lige og laver hvad er det hedder? Så lige og laver Among Us med andre upcoming creators. You know, andre sådan. Der var en også en upcoming creator der, som lige ville lave altså lige vil få nu. For helvede, mand. Jeg ved ikke, jeg skal lukke finde et dead body. Jeg skal også fokusere ikke kun på tasks og sådan noget. Jo, og Mark også. Altså Mark. Jeg venter lige med min task. Jeg er nu lige tjekke, om der er dead bodies. Det er okay her. Men også der er Mark. Så lige lade den Among Us, jeg lige snakker ud og så. Yes. Okay. Ja. Okay, vent lige. Nede i... Ja. Jo. Ja, jeg ved ikke, hvad det der spot det hedder. Hvad? Nede i- Du kan åbne mappet.
Du kan åbne Jeg må mappen. ikke sige noget, der er helt glemt. Jeg må ikke sige noget. Fuck. Altså, Nede i- mute for helvede. Communications. Jeg var oppe i O2. Så Jeg jeg var lavede i task. cafeteria. Jeg har bare lavet task over det hele på mappet, to be honest. Same. Jeg var inde i, Ja. inde i security, og så løb jeg op i upper engine, cafeteria, og så ned i communications. Er Jeg, der nogen her, der har været sammen? Er der nogen her, der har været sammen? Nej. jeg har ikke rigtig set nogen. Jeg har heller ikke Jeg rigtig løb set nogen. fra... Jeg løb fra Medbay, lavede den der Medbay scan, og så kørte jeg ned mod... Så kørte jeg igennem cafeteria, og så ned mod O2. Og så var jeg i gang med at lave task der. Okay, er det bare en skipper, eller? Jeg ved, Ja. altså hvis vi skipper, så har imposteren jo en meget større chance jo. Ja, det Ja. er rigtigt. Altså, det kan godt være self-report, low-key. Skal vi tage Der er chancen? Ja, det er godt. no way, der er no way. Hvem var det, vent lige, hvem var det, der reportede? Jeg reportede Okay, sort. sort, okay. Og hvad gjorde du sådan, før du fandt bodyet? Jeg var inde i cams, Games, okay. inde i den der security der. Okay. Jamen jeg ved det ikke her. Altså jeg er fuldstændig lost, altså. Så hvis jeg siger det. Det må være en god imposter. Ja. Men jeg skal tænke på, at Leeches, han er jo sort. Hvad mener du med det? Ja, Hvad- ja, altså... Jeg tror, det er Leeches. Hvordan? Jeg Okay, stemmer hvorfor? Øhm, Lad mig lige høre. Jamen, Fordi vi skal stemme en eller anden ud. Og Ja. du er den, der har været ved bodyet. Det er crazy. Jeg ved det ikke. Jeg synes, Kom, vi gør jeg, Leeches. jeg synes faktisk, Ej, vi det er skal så stemme kaos, det her. på model chok. Max. nej, ikke mig. Max. Ja, jeg siger ikke noget om Model chok. imposteren eller noget. Men Max, hvad hedder det nu? Hvorfor er der legit en inde i min chat, der skriver, alle sammen gå ind på Max's stream, ikke Security Kids stream. Det er ikke noget, jeg har Den er sagt også lidt, noget om. den er også lidt. Jeg ved godt, det ikke er noget, du har sagt, men ved du, hvem Blaze Casey er? Hey! Ja, tak. Wow. Bro. Ja, Det var mig, det var mig, der sagde det, by the Ja, way. tak. Det det er var så mig. heldigt. Men ved du, hvem Der Blaze er no way, Casey det er? der er Der er en virkelig. eller anden dag i min chat. Bro, han vil fuck sige lige sammen, han skal Ey, prøve, jeg hvad ved så ikke, det var ham der. Artem har lige et spørgsmål, må jeg Jeg gerne godt derovre, han er stille Max's supporter, bro, men ikke det der, bror. Og jeg lægger lige mærke til, at jeg har chatboxen her, så jeg kan alligevel ikke se koden. Jeg kan alligevel ikke lide koden, fordi min jeg chatbox sætter selvfølgelig rigtig meget Men pris hej, på det, Turkish. Kølkids skal også have sin... Artem Hej, to Turkish. Bro. Nej, det er faktisk... Alright. Respekt til ham, respekt Men hej til ham, bro, Turkish, han jeg håber, hjælper så har dig det godt. basically. Jeg sidder lige og laver nogle mange sammen med Hvem de er her det der? upcomings. Fuck, Der er I to, sell der toes, okay. Jeg begynder at komme viewers. Bo med, ja, Bo han er med. Han nåede at komme med. Okay, få han Der er er. så mange endnu. Hvad fuck Fuck, sker der kommer Og så jeg bare ligger mange lige lytter. og muter nu, Peter, jeg muter Ja, nu. der er en, der ligger. Jeg ligger heldigvis ikke. Please leave. Ligger I sold en. toast. Det er en Jeg fra min ligger chat, et. der er joinet. Halvandet bogstav. Hvordan? Ice med toast, hvad er det for Har et vi navn? Men kun døgner. Jo, jeg er meget stolt Turkish. Det er meget Du fucking så, godt lavet lige Turkish. Det er fucking godt lavet drejet med- Turkish. Hello. Fucking godt lavet. Kæmpe Ja. W til dig Turkish. Det er fandme flot. Det er ren kaos det her. Out now. Det er ren kaos. Jeg lige var lige også joiner igen. Jeg bliver nødt til at lave mit navn om, bro. I can't. Men det er sådan her med alle mulige dem- up and coming jeg creators laver det en ny her. en. Sådan lille en. Hvor- Okay, vi laver en ny Ja. en. Det er godt. Ja, jeg laver en ny en. Og Okay. ikke leak. I kunne også lade være med at leak det. Bro, det var ikke mening. Det var ikke Nå, så er jeg mening. noget Det var med ikke Det er mening. rigtigt. Det går du, Magnus. Jeg skrev Men laver- Men crazy, der er faktisk nogle af dem her upcomings, der er så større end mig. Ja, og en anden, der var begyndt med at sælge tæer derinde, mand. Ja, det er fordi, at jeg kan tage leak. Nej. Det var ikke godt. Aha, okay. Dem, der hedder noget andet end deres navn, bare lige skift deres navn. Okay. Man kan læse Casey, bro. Det er ikke det der. Det går op og ned, ja, det går altid op og ned. Altså, det er sådan, det fungerer i streamingverdenen. Nogle gange så har du 10 views, nogle gange har du 30 views, nogle gange har du fucking... Nogle gange har du 3 views, sådan er det bare, bro. Jeg havde, altså... Aktivt 20 views. What, har jeg 18 tiggere? Okay. Men de mute inde i Discorden. Håber, what the fuck? Det gik sgu da hurtigt lige pludselig. Jeg havde 10.
I kan join nu. Jeg har skrevet koden. Willy, er nogen, der siger, at det er en god idé, at vi tager streamer mode til, så de ikke kan se koden? Streamer mode til. Hvad fanden er det, Hvordan tænker gør jeg du også. Nå, Ved sådan ikke, her, det er sådan her. Jeg har gjort det nu. Hvordan der- er det, man gør? Gå ind på Ja, indstillinger. Ja. Altså ind i game, når I har joinet. Ja. Der er streamer mode ved siden af on. chatboxen der, og så bare tage streamer mode on. Jeg ser. Hvem var det, der skrev den der fucking varme kommentar der? Ja, det var fandme godt lavet. Dårligt til den person. W. Man kan sgu Nå, stadig det behøver se jeg koden, ikke bro. se. Fuck det her. Okay. Bro, koden virker sgu da ikke, gør den det? Jo, det gør. Alex FN, tusind tak for John Curly King. Du har, Curly Gang, du har krøllet resten af livet min bror. Come on. Ikke den der kode, det gør den sgu da ikke. Hvad du gør, bro? Koden virker Jo. ikke, min bror. Nej, den gør. Jeg Jo. prøver igen. Jo, Nå, sådan den der, sådan virker. der, sådan der, sådan der. Jo, Okay, Chatty Oliver, så er det tusind tak for John Curly Gang. Du er en del af Curly Gang for livet, bror. Du Hey, hvad så der? Også Bossy, bro. Håber du har det godt. Så jeg laver Among Us med andre up and coming creators her. Ligesom mig, ja. Hun er Jamen, cirka det er lige nu. så størrelse. Samme størrelse, synes mig. Maxis, kommer Curly så Kid, blå, bro. No Horse, Nej, sådan Artem, er det Fo. Alle mulige andre. Nå, er vi klar til en ny runde? Er vi klar til en ny runde her? Ja. En ny runde. Ja da, jeg er klar. Ny runde. Men vi mangler der Virker folk. koden? Jo, der kom. Ja, vi mangler Præcis. Hvad med få? Sådan, og Mangler hvad er stadigvæk det? få. Mangler vi ikke få? Jo. Skal vi bare starte? Ja. Ja. Det bliver så godt. Holy shit, jeg var lige ved at glemme at mute der. Det ville ikke være særlig godt. Hvorfor vil du godt have perm på en stream? Det kan jeg da ikke forstå. Skal jeg bare... Og det går nok ikke særlig svært. Nå. Det ved jeg ikke også. Der er nok en grund til det. Du har jo også fået timeout flere gange på min stream. Jeg er rimelig sikker på. Du må da have gjort et eller andet. Så. Come on, mand. Det ved jeg ikke også. Det ved jeg ikke. Du var måske lidt selv udenom det. Nå, jeg skal stadigvæk lave min... Ja, lige præcis. Men der er folk, der... Ja. Der er folk, der tager den der. Jeg kan godt Jeg tage så det. ham ved ophold. Jeg ved godt. Jeg var på camps. Ja, og det er ikke self-report eller hvad? Jeg ved jo godt, at hvad det hedder. At jeg kan godt tage det som trold. Jeg ved godt, at når I folk kommer ind, så ved jeg godt, I troller bare. Men jeg kan også godt forstå, at andre folk, de ikke kan tage det som troll. Altså, jeg kan godt forstå, hvordan andre folk, de kan se det. Jeg ser det som en troll. Men det er jo ikke alle folk, der gør det også. Og det er derfor, der ikke er nogen grund til at trolle. Det er derfor, jeg bare vil råde jer til at lade være med at trolle. Altså, så det ikke ender galt. Okay, hvad fanden gør det nu? Please sig, de skipper. Jeg håber for inderligt, de skipper. Ellers så fucking crash out af jer. Hvis ikke de skipper.
Men tak for det også, Erik. Tak fordi du siger det der, men... Bare lad være med at trolle i første, altså... Første del, bare lad være med at trolle, altså. Så ender det galt. De kan bare ikke... Ja, okay, der er noget, de får den rigtige. De gætter bare. Okay, what the fuck? Hey bro, første gang Okay, i tag, hvordan bro. Jeg har fanden- altid sagt, Skrev du det på det, Jeg skrev Jeg du, har dem. da han var Hvordan spot. Skip på min boss, okay? Vi er fucking gode Jeg må til lige det, skifte bro. pause. Play igen, så play igen. Man lige skifte pauser. What? Bro. Hey, Blaze Casey, tusind tak for at join Curly Gang. Du er en del af Curly Gang. Resten af livet, bro. Du har gratis boldkring, du har gratis fucking... Hvis du prøver at glæde dit år, kommer jeg efter dig. Morgen. Hvis... Jeg viser lidt chat, så... Okay, jeg muter nu, sorry. Artem. Jeg skal skrive sådan noget til Artem. Der er en i min chat. Shumusti, tak for lov, velkommen til. Også i Bossy. En der hedder også i Bossy. Han er meget ked af, han skriver et eller andet i din stream og får perm i din stream. Skriver han. Vender lige med det. Hej Shumusti. Velkommen til stream, jeg håber du har det godt, Shumusti. Vi sidder lige og laver en Among Us her med andre creators. Jeg håber du har det godt. Jeg håber du vil se med. Og nyde noget dejligt content. Ikke der? Perfekt. En lille Jens, så lille Jens. Så laver en lille stream her. En stream med andre, hvor spiller Among Us med andre up and coming. Jeg har ikke lyst til at være heroppe, Loki. Jeg ved, jeg dør nu. Jeg ved, jeg dør nu. Nu gør vi det. Think right? Og Jamen, han løber fucking efter mig. Hvem? Det han gør, Lichess- ja. Han vil gerne Lichess være min gode venner med dig nu. At hvad? Hvad så? Jeg var Okay, inde i... hvis jeg skal være helt ærlig, men nok helst være editor for dig. Tak for det legit lige, bror. Du... Oh shit. Hvad sker der? Hvad sker Altså, der? jeg ved ikke, hvad der foregår. Lichess, eller hvad? Hvad sker der? Det der sker, er du efter for at blive gode venner med ham. Ja, Han er bro, ikke det er skrevet ham. på. Han løber efter... Ja, det er ham. Bare vote ham. Oh, no way. Hvem er det? Ikke være mig 3 gange i streg. Han er lige No. selv. Der er en chance for, at det er dig 3 gange streg. Men I skal... Nej, hør mig ud, ikke? Hør mig ud, ikke? Jeg tror ikke, det er Lichess. Fordi Lichess er jo pink, jo. Så hvis Præcis. vi lander... Altså, jeg var sammen med... Hvorfor skulle han løbe efter mig sådan halvdel af mappet? Og han troller jo, han troller jo. Han troller Det jo. nu, der er jo altså, der er jo ikke nogen måde, vi kan vide det på noget som helst indtil videre. Jeg Nej, vi kan jo ikke vide noget som helst. Jeg kan høre, når Max han... Jeg føler, at der er noget med Max. Der er et eller andet med Max, bror. Nej, der er ikke noget med mig, bro. Det er bare at prøve at sige, at Lichess han er ikke sort. bror, det er self-defense, Jeg tror, han er lige blevet gør en han mand, bro. Jeg synes, vi skal skip. Ja, det synes jeg også. Enig. Jeg er enig. Han plejer... Nej, Max Alligevel plejer heller aldrig ikke at sige, nogen, vi skal skip. Max plejer ikke at sige, vi skal skip. Jeg synes, det er underligt. Helt seriøst. I know, Lille Jens, I know. Jo. Flex FN 48, tusind tak for follow. Og velkommen til streamen, søs. Jeg håber, du har det fucking godt. Nå, nu håber jeg lige, de vil lade mig lave min task her. Jeg skal have... Alright. Nu er jeg lidt en slide den der. Du skal bare gå væk, Artem, du skal. Den er ikke slide. Kæft, jeg er god, mand. Holy shit, 11 viewers. Kom nu lidt. Kom nu lidt. Tak, kom nu lidt. Okay, I skal skynde os lidt, fordi sidste gang, der tabte vi. På grund af, at vi ikke nåede at lave det der.
Altså, jeg når ikke at komme derop, så jeg håber virkelig, de kan lave det, fordi jeg kan ikke nå at komme derop. Altså, hvorfor er der ikke nogen, der laver... Hvorfor er der ingen, der laver den? Holy shit. Det var fandme det. Okay, men tak for det. Gå væk. Det var det. 12 viewers lige nu. Okay, kom nu lidt, mand. Kom nu lidt. Men hvad skal jeg? Du er godt. Alright. Det der Rage Curly. Okay. Reactor er ikke det her, der er jo det Reactor. Hvad skal jeg så her? Det er ikke der. Okay. Ja, Nu- den største nu er lige selv. forklaret. Curly simpelthen. Lad mig lige forklare. Se, Mhm. jeg går ind på Cams. Den eneste, der bare går rundt hele gamet, det er Lichess. Og nu når jeg går ind i Electrical, så dræber han fucking Curly lige foran mig. Så, Okay, der, vi må lige, og så må jeg forsvare mig? det er hans plan at sige, at det er mig, der er nu. At jeg er self-reporter. Det er hans plan. Okay, det der sker, jeg kommer ind i Electrical, og så ser jeg Curly Kid ligge, og så self-reporter han, for at han kan så mig bagefter. Men, Men så ja. Arten, det du siger, Okay. Arten, det du basically siger, er det, at Lichess dræber Curly Kid lige foran dig. Det er det, du mener. Ja, det gør han. Altså, hvorfor Så- skulle jeg gøre det? Jeg er helt Right, lost. så er det- For det er for mig Så er til du at basically bare report- Lichess. Så er du basically bare Lichess, bro. Straight up. Ja, det er Lichess. Altså, det kan det godt være. Men det er lige meget, altså, vi er jo næsten færdige med vores task. Vi mangler en task hver, eller sådan noget, så er vi done. Ja, det er også Vi kan rigtigt. også, vi kan også bare forlade Jeg det. vil virkelig gerne forsvare Lichess. Han sådan er blevet en ny mand, han er blevet pink og sådan noget, men bro, Hvis ikke det, hvis vi voter Lichess, og det ikke er Ja, Lichess, så Lichess. har vi tabt. Det Så er har vi... Lichess. Vi kan så har lige så vi godt tabt. bare vote Lichess. Ja. Ja, bro, at this point. Jeg vil ikke gøre det, jeg vil ikke gøre det. Jeg vil ikke gøre det. Han så- står, han Wow, står jeg vil ikke foran, gøre han det selv. står foran mig. Og Men nu gør jeg det. Men hvis ikke det er Lichess, så har vi tabt. Altså, Ja, vi ses lad om mig. 4. Bare vent. Lad os se. Der fucking no way. Det er ham. 3 gange i streg crazy, dog. 3 gange i streg er holy shit. Oh my days, bro. Bro, Skørt. du er sneaky med at ikke være sort mere. Oh my god, bro. Jeg var så Hvad er bange for, at I chancen? ikke ville vote ham, bro. Han tager mig Skørt. lige på en Lukas. Ja, Jamen, jeg ville ønske, at jeg kunne forsvare ham, men det var lidt svært. Gud, chat, jeg kommer lige tilbage. Jeg skal lige have noget menneske. 2 er i callet. Er han? Hey, Cole, du får ham lige ind i streamen, bro. Du får ham lige ind i gamet, han er bro. muted. Kom on. Ja, vi har addet ham. Eller skrevet. Koden. Jeg tænker bare lige lidt mute her. Ja. Hvem er det, der har dame på besøg? Okay, skørt sagt. Hvad så Jeppe? Vi sidder lige og laver en Among Us her. Med andre up and coming Gør den på creators. mandag, jeg tænker, at deadline. Ja, det er rigtigt nok. Hallo? Du har en point, Hallo? Du har en point, Sumus. Hallo? Ja, Hallo, hallo? Dolvik. Du har en point. Hallo? Kan jeg join? Jeg møder lige. Er du live? Ja, på vej. Du har Loki en point. Kan jeg godt gøre. Sumus, det. Altså, du behøver ikke. Jo, jeg vil gerne, så det er fint nok. Nå, ja. Det var bare sådan, ja. Oh my god, den Du skal skal huske jeg at tage streamer mode på. Hvis du ikke har gjort det. Nå, ja, det var godt. Det der, hvor de kan se koden. Men det er fandme synd for ham. Ja. Altså, Ja. mig personligt, så har jeg faktisk ikke lyst til at være imposter. Fordi det er fucking stressende og fucking meget. Altså, virkelig sådan... Det er pisse stressende at være, Det er fucking nøren. være imposter. Kode her. Så jeg vil personligt ikke. Alt, please. Det tror jeg ikke, Jeppe. Okay, Jeg har skal lavet en vi bare aftale starte? om, at man ikke må lave viewers joins. Vent. Så det gælder også for os alle sammen. Det tror jeg ikke, Jeppe. Kom ind nu. Hvor fanden kan jeg ikke Så join? har vi bare lavet en aftale om, at det må man ikke. Der er ikke nogen, der må. Oh my god, den er for free chat, bro. Også fordi der er Kan mange jeg andre, låse der det også der, er øh, viewers. free Der chat står fra? sgu da, du er inde. Inde på gamet står der. Jeg skulle da ikke ind i jeres game. Klar, Jeppe. Prøv at kigge på min Nej, jeg er stream. ikke. Hvis der bare starter vi, eller hvad, gutter? Ja, en få, han er ikke inde. Om få, er det på vej ind, bro? Jamen, der står, at jeg ikke kan spille i... kan I godt lige måske skifte til quick chat?
Hvordan gør man det? Hvor få han er. Inde på game settings, tror jeg. Game settings. Jeg tror, det er inde i settings, min mor. What? Jeg skulle ikke se det. Hvad tid stopper du Hugo Mugo Baker om raid? Milano, jeg ved ikke helt præcis, hvornår jeg stopper min mor. Men det er ikke lige nu i hvert fald. Så hvis Mugo gerne vil have raid, så bliver det først om en par timer, en eller to timer. I'm sorry. Oh, Ja, bro. Der er en eller anden, der siger, at det er dig. Eller hvad? hvad mener du? Er du inde? Nej, jeg er ikke en. Der er en, der skriver og siger, jeg er her nu, og så med dit navn. Jeg lover, at det ikke er mig. Okay, så der er en eller anden, der har fucking... Så der er en eller Og der er anden... en eller anden, der har Der er en eller anden myre. Og- Okay. Der er en eller anden viewer, der Der er en, der udgiver sig sådan- for at være dig. Kan vi ikke kigge ham? Kan vi kigge ham? Kigge ham lige. Jeg ved ikke, hvordan man kigger. Og det kan du godt, bro. Du skal gå ind, du skal gå ind på folk. Hvad? Jeg forstår det ikke, bro. Hvad fanden foregår der? Hvad er det, jeg går ind til? Der er en, der Altså, fucking dronning, bro. lød, som om han var for. ADHD, bro. Gutter, Siger nej. Jeg har ADHD. og jeg laver det ind på Novas her. Det er godt at have ADHD. Fordi det er en super Og prøv at trykke på edit. Så vi lige viser. Ja. Og der er lidt delay, ven, jeg skal lige vente. Ja. Bare lige mens vi venter på de der fucking. Så går du ned i game settings. Jeg har kigget her. Der er sgu ikke en skid. Så prøv den nedenunder. Og lige der to. Det var Lille rule to. settings. Det er ikke. Oh my god. Og på Svaneflix. Det er fordi, at jeg er jo var lidt gammel nok til at spille ham. Så jeg kan ikke noget sådan noget. Skal jeg lave en ny en? Det er egentlig godt, når vi Så det er måske Jeg laver nødt lige til- en ny en, så. Ja. Ellers så kan vi ikke få med en. Okay. Chat. Quick chat. Sådan Sgu der. spørgsmål. Ja, starter vi nu, chat? Starter vi nu? En få, han skulle lige ind. Nå, fair. Ja, det var en Ja. fake. Jeg har lavet en ny en. I kan join nu. Det er quick Jo, chat. Lyko, velkommen til, bro. En ny en til mig. Han er ikke nok oppe. Bro, så meget strålet sammen Har har du jeg det? ikke. Det har det. Hvem er der, bro? Nej, Hugo kunne det godt. Hugo kunne godt være med, hvis han har lyst. Det ved jeg sgu ikke. Hvorfor er alle livet? Hun ser mig. Det er fordi, det er ny. Oh my god, min OBS er crashed. Ja, det er fint nok. Okay, ingen liga den her gang, eller hvad så? Ja. Bare tænd en streamer mode til. Here we go. Det ved jeg ikke, hvordan man gør, men det er lige meget. Jeg har den bare på fodscreen imens. Det her er Ja. kun for the big boys. Der, du kan godt se den der oppe i højre hjørne, right? Hey, Josefine, tusind tak for join Credit Gutter, Gaming. sorry, Det men er jeg kan altså ikke hedde mit rigtige navn. Sorry, gutter. Hvad hedder du? Limberbat, det er ikke så godt. Ja, det er fint ikke. Er vi hejle? Nej, vi mangler vi. Det ved ikke, jeg har. Vi mangler Curly. Hugo er ikke med. Jeg ved ikke, hvorfor Hugo ikke er med. Det er ikke mig, der har lavet det. Curly, kommer du ind? Han Sådan har der. bare været med, hvad det er. Altså, ja, Okay. jeg er inde. Vi Jeg starter nu. muter. Bare start. Ja, mute. Jeg muter. Jamen, gik i chat. Gik i til mig. What?
Der var en, der skældte i What? baggrunden. Jo, hvad så the fuck, Matt? Nej, men kan vi ikke... nej, undskyld. No hos Arden, bro. Hvorfor løber du efter dem? Jeg vil bare godt vide det. Altså, Jeg siger, løber du behøver ned at stemme til dig, fucking bro. storage. Jeg scroller jo. Jamen, bro, nej, du var på vej ind i det der fucking kontroltårn eller sådan noget. Så ser du mig, så går du ud igen, så løber du efter mig. Du var ikke Ja, engang fordi på jeg skulle nå kigge, om der var den nogen, der var etage. døde. Okay, Fordi at, okay, men jeg skipper den her road, bro. Jeg blev bare lige nødt til at vide det, for jeg synes, det var kan lidt også så clearly stort. chest. Det er ikke lige chest, fordi at han skød det der oppe i weapons. Han skød. Men jeg har skippet. Ja, det er ikke lige chest. Nej, det er det Fair ikke. nok, fair nok. Jeg tror heller ikke, det er Curly, to be honest. Men hvordan ved vi det ikke er lidt this? Fordi at han Jeg tror, det er skød Curly. de der oppe i weapons. Ja. Fair nok. Det er vel fedt. Fedt at være død, I guess. Så var der leder efter sit næste target. Sådan. Ja. Og så er de tilbage igen. Ja, så er det... Okay, det der. Navigation, hvor er det henne? Jeg skal op i admin, og jeg skal også swipe mit card. Add read. Tak. Så er det oppe i navigations. Der vil hjælpe filerne. Okay, den er ikke. Okay. Det er enten det er enten Max eller Curly. Jeg ved det. Ja, fordi at, det Hvad er så dem. der? mig og Fro, vi gik sammen Så derop. kan vi jo Og, meget vigtigt at høre på der. Så lige at lave sådan den her, sådan en eller anden Among Us med andre up and coming streamers og sådan noget i. Egentlig hyggeligt nok. Der med Curly Kid, få Maxis, Nohos, Artem. Nogle andre up and coming streamers, der er cirka lige så store som mig. Så jeg laver sådan Among Us, så samler vi os alle sammen, og så laver vi en Among Us. Det er egentlig hyggeligt nok, men har du ellers godt sådan noget? Har du ellers godt sådan noget? Det er sgu meget hyggeligt nok. Ja, det er godt at høre sådan noget. Jeg er sgu glad for at høre. Sig, jeg er bare forvirret, bro. Lad nu være med at spille dum, Max. Jeg ved godt, det er Jeg tror det er Stem Max. Stem Max, så ved det ham. Det må blive en self-vote, så chat. Det må blive en self-vote. Oj, kom igen. Uden med dig, boy. Jeg ved godt, du er en poster, bro. Men lad mig lige hurtigt gøre sådan her. Jeg går i min chat, right? Og så... Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Det er godt. Ja, tak. Alright. Alt muligt. Victory. Bror, jeg ved det fucking... Too easy, come on. Jeg ved det helt, bro. Jeg er fucking klog, bro. Everything I'm so fucking klog, bro. Altså. Okay, skal vi... Skal vi bare tage den igen, eller skal vi ændre på nogle ting, Ja, bare- nogle settings, ja. eller? Igen? Vi kan bare tage det igen. Men ellers, hvis jeg dobbelt imposter... mangler lige en. Vi kan prøve, jeg er fint med at prøve. Jeg er fint med at prøve. Nej. Ja, vi er kun 6. Ja, Jo. men lad os Men lige. jeg tror ikke engang- Jeg er også bare lidt, det er også bare svært for imposteren. Ja, fordi han taber jo hver Mere runde. fordi, at Ej, det er jo nemt nok. Hvis man er god, så skal man også bare Okay, logge vi kan- ind. Det er fint. Ikke på linket skriver du simpelthen, bro. Okay, sådan her. Vi starter nu. Vi starter nu. Husk at mute. Jeg vil gerne have, at jeg skal klikke lidt på linket. Så fuld muter vi lige her. Klar sådan noget. Sorry. Og sidst. Klar meget.
helvede, Lichias. Stil os lige med den. Okay. Jo, not cookie, hvad så? Not cookie, har du det godt? Jo, har det godt. Velkommen til streamen. Vi siger, du fik så light. Jo, du har det freaking dejligt. Not cookie. Ja, den er så meget fint. Jeg så de spiller Among Us her. Sammen med andre up-and-coming creators. Nå, okay. Nå, du ser jeg skal i gang her. Ja, hvad så? Sådan der. Dead body og det hele. Holy shit. Hvad Ja. fanden foregår der? Ja, okay, jeg kan sammen forklare. Hvem fandt body? Ja. Hvem fandt Jeg body? Max. Jeg fandt body, jeg fandt body. Okay. Altså, jeg kan forklare. Jeg startede oppe i midbay, hvor jeg lavede midbay scan. Og så hoppede jeg ned på cams. Ja, det Okay. er Nej, hvad vent, jeg har det- lavet. Okay, jeg har sådan analyseret lidt. Jeg har ikke engang fokuseret på Leo Task. Jeg har fokuseret på, hvem der er imposteren. Og jeg ved, at imposteren er enten Oliver, den A, eller Curly Kid, bro. Ja, Hvorfor Okay. skulle det være mig, bror? Max, Hvorfor skulle det Hvorfor? være Max. Så du mig skyde? Ja, præcis. Altså, jeg har- Fordi Ja. mig? Jeg gik Der var ikke over, nogen, jeg var over. at lave task, så det er der, Jeg var min først. analyse ligger på. Jeg ved ikke, hvor body blev fundet henne, vel? Men jeg var først over ved reactor, og så gik jeg over til midbay. Jamen, hvor Men var hvorfor det? var jeg for muted? Men jeg Jeg lå ved ikke. sådan der. Ja. Så. Maxis, hvor var det? Jeg Jeg var var først- først, jeg var først Det er mig. reactor med midbay. Skyde. Altså. Maxis, hvor var det, du Jeg fandt ved ikke, hvem kroppen? det er, bro, men det er også tydeligt, Det er ikke at for vi kan leak. godt skippe, men ellers jeg har ikke rigtig nogen, vi kan boot, altså. Men du Jeg siger ved Oliver, simpelthen Max eller mig. Ja. Men Max, hvordan ved du det ikke? Men det, Forstår jeg okay. Kan du lige forklare, Hvad? hvorfor det ikke er de to andre? det er vel lige Du sådan, er også self-report. Max, jeg vil gerne lige have en forklaring. Hvorfor er det ikke de to Ja. andre? Vent lige. Er den bedre nu, eller hvad? Fordi de to andre var i gang med at lave task, Ja. bro. Jeg var i gang med at analysere om, hvem der var imposteren, bro. Og jeg kunne se, at Artem og Limberbat var i gang med at lave task, så jeg ved det ikke af dem. Okay, men så, jamen, ved vi... Okay, men jeg synes, vi skal Jamen, skippe så. okay, hvem reportede egentlig? Hvem reportede? Jeg Det var Max. Jeg var Max. Hvordan ved vi, det ikke er self-report? Din, Det har vi ikke fået endnu. Det kunne godt være Benny, hallo? self-report. Jeg siger bare... Ja, det bror, kunne også jeg godt siger være ikke, dig det er. selv, Jeg Max. siger, det kunne godt. Altså. Det kunne godt. Vi kan også bare skip. Jeg synes, det er ikke Ellers så skip. synes jeg sådan... Vi kan bare skip. Ja, det synes jeg. Lad os bare skip. Jeg skipper. Nu ved vi igen. Skipper igen. Nå, jeg skal fikse lyset. Jeg magter ikke. Der er nogle task, der er i nærheden. Okay, så tager vi den, og så tager vi den væk til næste gang. Det var sikkert. Okay, never mind. Det var faktisk rimelig dumt. Okay, nu siger jeg noget, chat. Det der jeg gør, det var faktisk rimelig dumt at Curly. Maxis gør. Jeg ved ikke, hvorfor han har stor indflydelse. Maxis sagde, det var mig eller Curly. Og hvis Curly har dræbt mig, så er det kun en, det kan være. Jeg tænkte, det var ikke smart lavet ham. Selvfølgelig, hvis han når at dræbe folk, inden de når at finde body, altså. Så de er meget gerne snart med, faktisk. Og så når han at dræbe alle. Så når han simpelthen at dræbe alle, altså, hvor det er sindssygt. Rumle. Okay. Den der. Okay. Den der. Jamen, hvem var det, der Det lige er var ikke callet? altid, det er ikke. Det var Max, Det var der mig. livet. Det var mig. Lad os se. Okay, lad os spille igen. Kom nu lidt. Hvad så, gutterne? Det var mig, Max, der havde ret all along. Det havde han sgu. Sådan der. Gutter, er min mic lort for jer? Den er okay. Jeg er ikke så meget magt i det. Nå. Ja, fordi at dem i min chat siger, at den er lort. Oh. Jeg tror sgu, jeg går nu. Hvad? Ej, bror, sidste game, kom. Kommer Max. Ja, men Max, jeg ved ikke, hvad fucking det var, bror. Lad os bare spille. Jeg ved ikke, hvad Max Lige inde. bror. Jeg synes, hvad fuck laver Max?
Max stoppede stream eller hvad? Windows stream. Og Max sådan. Max har stoppet stream. Nå, han magter den her. Jeg tror, hans computer crasher eller et eller Nej, andet. han skrev ind i hans Så chat, er det starter sidste ny game, stream. Starter ny Jørgen. stream, skriver han i hans egen chat. Nå. Men jeg tror ikke, han gider spille mere. Ja, jeg Lad os tror, køre det sidste, lad os køre sidste. Skal vi køre sidste game? Kom. og i sidste, okay. Jeg har film med aller sidste, Ja. så... Done. Sidste game chats. Sidste game chats. Mute. Alright. Okay. Jeg fandt den nede i scannen. Nej, hvad fuck Jeg hedder ved ikke, det? hvem jeg Admin. mødtes med. Jeg mødtes med, så de kan se, Admin, at jeg nej, ikke... admin. Hvem var det, jeg mødtes med sådan lige inden Dead Body? Sådan jeg så lige inden Dead Body. Reportet. Altså, så ved jeg, Jeg er ved Shields. Jeg gik var op deroppe fra ved admin. navigation. Oppe. jeg var oppe... Jeg kigge på din stream og se, jo, men det har vi aftalt, at det gør vi ikke. Nej, det kunne vi aldrig finde på i chat. Altså, Okay. Det lyder lidt... Jeg gør det i hvert fald ikke. Ikke mere. Jeg ved det ikke. Ej, det er dårlig stil. Altså, er det bare skip, eller er det... Jeg har næsten lyst til at trykke skip, men det er bare virkelig fucking farligt at trykke skip. jeg tror low-key godt. Jeg har min suspicions over, at no har startet, men lad os bare skip. Okay, det kan vi godt. Eller hvad? Det er selvfølgelig Ej, farligt at stemmer trykke. no. Jeg stemmer no har startet. Jeg har den der, bro. Jeg har den der vision, bro. Jeg skipper for nu. Fint nok. Går vi ud igen? Okay, jeg prøver at få nogen med. Okay, så laver vi nu bare. Jeg så... Self-report på alt, bro. Jeg går legit ind i alt, og så ser jeg ham self-report. Jeg bro, så snart han ser mig, så snart jeg kommer ind i admin, så fucking self-reporter han. Han skulle lige til at vente. Han skulle lige til at vente, så snart jeg gik ind, Hvor er du seriøst latterlig at høre på lige nu? Hvem er det? Hvem ser vi? Det er Det er Nordsat. Limber. Ej, hvor er du dum, Køl. Du har lige været sammen med mig, ikke? Du har lige været Jeg sammen har med lige mig. været sammen med dig. Ja, Jeg tror, det er noget starten. Jeg tror, det er noget starten. alle sammen. Han har lige været sammen med fra ham. Shield, Jeg har lige været og så sammen går med han ham. op. Ja, godt. Ud med ham. Ej. Bro, du er så jordet, mand. Så løber du bare ned en ven. Shit. Jeg vidste det. Hjem med dig. Send ham hjem. Han skal ikke integreres, han skal hjem. Han skal ikke integreres, han skal hjem. Han skal ikke integreres, han skal hjem. Come on. Okay, Går vi nu? Okay, okay, vi splitter op nu. Det er sgu det nu. Men vi ses alle sammen, og tak for gamesene. Ja, tak for de der rigtig gode 2 games, gutter. Ja, vi ses. Skynd at tjekke til møde.